Halløj, og velkommen til. I dag, der spiller vi du sammen med Noffen. Og det gik faktisk godt for en gang skyld. De sidste par gange, vi har spillet, der er det ikke gået sådan alt for godt. Det gik det i dag. Vi havde nogle sjove games, og så verdens bedste våben, det er simpelthen kommet tilbage til Fortnite. Og så tænker jeg sikkert, hvad er verdens bedste våben? Det er selvfølgelig Bottle Rockets, fordi alle ved, grund til, at de blev fjernet, det er fordi, de var så... de var OP. Altså, man kunne ikke gøre noget mod dem, man kunne bare ingenting. Ja, de er så gode. Spøj til side, så er de faktisk pisse lort. Jeg tror, jeg ramte for 10 damage med dem. Nej, jeg ramte en par gange. Det var meget lidt. De er ikke gode. De er lort. Men de er tilbage, fordi det er kinesisk nytår. Og så har det med raketter og fyrværkeri og sådan noget at gøre. Og det er ligesom der. Mig er den vi diskuterer lidt. Det er sådan noget med, at Kina, de fejrer et dyr hver år. Altså, det har været rottens år, det har været oksens år og sådan noget ting. Hvilket sådan dyr fejrer de i år, ved folk det? Fordi jeg ved det ikke. Jeg kunne google det, men det kunne være lidt sjovt, hvis jeg lige sådan nogen af jer vidste. I don't know. Nå, lad os komme i gang med videoen. Nej, den er nu... Ja, den er nemlig rigtig, rigtig sød. Men det er ikke så Chinese New Year-agtigt, så jeg tænker, jeg skifter lige til hende. Ved du, hvad det ligner? Det ligner maskotterne fra VM 2002. Maskot. Det er 2020. Ja, det var jeg også ved. Gør det det? De var sådan lidt sci-fi-agtige. Det kan jeg bare huske. Sådan... Nå, skal vi have den på duo? De var nuttede. Det var nok mit yndlings-VM, også selvom det var korrupt og helvede. Jeg kan slet ikke huske, yes, hvem jeg så det dengang. Den vand der. Brasilien. Så tror jeg ikke, jeg så det. De satte tv over i min børnehave, sådan, så jeg kunne se det. Nå! Jeg kunne se det. Jeg kunne alle spillere og sådan. Altså, det var... Tror, det mor og først... far blev også hævet til side derovre, fordi at, de sagde sådan... de spurgte, vi bliver simpelthen nødt til at spørge, tærper I? Jeg tror faktisk, at jeg så VM, det må være... Jeg synes selvfølgelig sådan rigtig meget med det, men jeg så det lidt dengang med... Var det ikke Italien, der vandt over Frankrig? Var det 2006? 2006, ja. Vi ved kun at spille i dag, kan hvis vi vinder. Okay, jamen vi vinder i dag. Alle spil. Ja, det ved jeg ikke, om vi gør. Så lidt snart vi taber, så er jeg out. Det er de der dumme videoer, der var på YouTube hele tiden. Så sådan noget... denne video fortsætter indtil... Ja, og så går det 3 minutter, og så er videoen færdig. Over til højre, røg i højre side. Og så er I nødder også. Der er noget skjold. Og det har jeg ikke. Jeg vil ligesom rammer noget af det der, måske. Det gør det umiddelbart ikke, vel? Han har mere skjold. Selv med dem, egentlig? Ja, det kan man godt. Jeg kunne se, først skal de komme ud. Jeg skulle lige teste dem, så var jeg lige ved at dø. Jeg stod lige indenfor. Jeg regnede, det var. Ja. Jeg tror ikke, jeg ramte den eneste gang. Jamen, det var, tak for at I så den her video her. Det var rigtig hyggeligt. Det var 2 minutter, cirka. Er Bottle Rockets, er det ikke det mest sådan, useless ting, der nogensinde har været i spillet? Af våben? Har der været andet, der var mere sådan... Mere det? Ja. Altså, de ser da fancy ud, men altså, man bruger dem bare. Man kan ikke bruge dem til noget. De der Bottle Rockets ved indgangen, så kan de vel ikke gøre mig noget? Baby, you are firework. Bare rolig, jeg har den. Det skal du ikke tænke på. Han er nok min. Han skulle selv nate mig. Nice. You can do hjem. That. Han er helt op. Min og Dons, jeg falder lige lidt ned. Men det er... Jeg har ikke set ham der endnu. Er han lige ved os, eller? I don't know. Han har bare ramt med min nate. Han er skaldet. Eller han er ikke engang. Ikke en løgn. Nu er han skaldet. Hun er død. Der er andre, der er andre. Fucking hell. Jeg har ikke flere mats. Der er, men jeg har lortevåben. En lige med mig skal. Du er dem, der kaster nade fra afstand, den der. Du er ikke engang. I will join you and land in the school right outside. Alright, I spot a llama. It's a very far away though, but it's still there. We got to keep a mind about... Nej. Det er godt. Yes. Yes. Okay. Skide godt. Og den er ikke tilfreds med det der. Han var fandme hurtigere end jeg havde regnet med, og så rammer han kun headshot. Det er lidt uheldigt. Det var dårligt mig, det. Jeg skulle bare lade med at poppe det big shield. Bobble rakette. Oh.
Jeg ved ikke engang, hvor mange man kan stakke dem. Jeg ved ikke engang, hvad bobleraketter er. Bobleraketter? Man er en West Ham-fan, så. I'm forever blowing bubbles. Ja, bubbles raketter. Jeg kan huske, hvad fanden de synger rigtigt. Udover blowing bubbles in the sky. Okay, så kunne jeg godt lidt løbe. Jeg har kun hørt den i den der film der. Hooligans? Ja, yeah, green screen. Nej, hvad fanden hedder det? Green screen? Green street. Green screen hooligans. Jeg havde ikke budget til andet. Nope. 21. Han har 1 HP. Han har 1,33 HP. Nu synes du, jeg skal kalde min video det bedste våben er tilbage i Fortnite. Jo. Og så er der sådan en masse, der skriver, nej, det er faktisk ikke sandt, fordi det er faktisk pisselort. Og så er det fordi, de ikke kan forstå en joke. Og så griner vi alle sammen rigtig meget af det. Tart. Ej, så jeg brugte det ordet tart. Tart. Ikke så lang tid siden, men det var sådan i forbindelse, sådan, det var så bare en del af ordet. Det er fordi, vi fik tarteletter til aftensmad her i det her par uger siden. Men ellers så har jeg ikke brugt lang tid. You are the life of a party, kønne. Det er jeg, ja, altså, det er... Jeg ramte 100. Jeg synes, det lyder irriterende. Ja! Yeah. Jeg har ikke sådan en vanvittig stoffing. Men jeg ramte 100. Jeg vil se en. Og jeg skalede en. Sådan en alf. Det var ham. Nice. Ja. Hvad navn er kønne, yes? Yes, det er veldig godt at challenges, yes. Knap så godt, så godt at the game. Knap så godt at det. I'm so good. Are you surviving? No. Nå. Det er jo ikke så godt, kan man sige. Har du hørt om ham der i der er sådan en sådan teenage dreng, sådan 13-14 år eller sådan noget, der sad og snakkede online og spillede med en pige fra USA. Ja. Og ja, de har kendt hinanden over noget tid, og så lige pludselig så kunne hun høre, at han fik det sindssygt dårligt, og han ikke, og så begyndte han ikke at svare og sådan noget. Så ringede hun til hvad hedder det, en ambulance i hvad hedder det, i England fra USA. Nå, og sagde, at hun sad i et opkald med en af sine venner, og det lød som om, at han ikke havde det særlig godt. Og så kom der en ambulance, og hun reddede hans liv. What the fuck? Det er satme sygt, der. Ja, det er faktisk... Ja, det er det. Hold kæft. Og hans forældre sad nedenunder, og de havde ikke hørt noget. Så han kunne i princippet bare have været... Hvis han bare sad og spillede alene eller sådan noget, eller med en, som ikke havde været så opmærksom, så havde... Så kunne han have været død, mens hans forældre sad nedenunder i stuen. Ej, det er sygt. Altså, hvis jeg... Jeg ved sgu ikke, hvad jeg gjorde, så... Altså, så har man gjort et eller andet efterfølgende mund. Altså, så... Måske mærkeligt sætte kamera op, men det er altså alligevel... Bare så man kan sidde og holde øje. Forældrene har sagt, at han ikke... altså, at han skal have døren åben. Ja. Det var bare sådan en anfald, han lige pludselig fik. Nå. Kommentaren også skrev... Det var det, der var flest kommentarer om. En teenage-dreng, der skal have døren åben 24-7. Jeg læste også... Det var så... Tror det... Se og Hør, tror jeg, der lagde op på Facebook. At der var en 13-årig russisk pige... som er blevet gravid med sin 10-årige kæreste. What? Ja, fucking. Jamen, de havde sex, når moren ikke lige var hjemme. Men de er ikke på beskyttelse, for det tænkte de ikke lige over. Så er han fandme blevet gravid. Nej, han kan sgu da, han vil kunne... Hvem som 10-årig kan... Jamen, det forstår jeg heller ikke. Det er derfor, der er så meget, altså... At der skal til læger alt muligt, fordi de tænker, at der må have været en anden også. Men det, I siger jo, det har der ikke været. Det kunne. Sådan 10-årig, ja, sådan, så, og de beholder barnet, det vil pine i hvert fald, fordi de kan ikke slå et barn ihjel, og sådan noget, og så, prøv at tænke, at have et han barn. Er, så han er 30, så er han 20. Det er fuldstændig vanvittigt. Prøv at, hvad hvis han bliver professionel fodboldspiller, og barnet også gør, skal de spille sammen? Bottle Rockets! Det er jo faktisk rimelig præcis ramt, det der. Jeg tror måske godt, det kan være lige det, Søren. Okay, der er ingen, der er blevet ramt endnu. Jo, du er blevet ramt. Lige ved siden af ham. Jeg ramte ham med min AR. 30. Han er hvid. Han er nice. Oh, fuck. Den anden er også hvid. Du, jeg rammer ingenting nu. Jeg knockede en. Lol. Han skyder sig selv. Men jeg nåede lige at få et skud ind på ham inden. Okay, det er bottle rocket tid, er det ikke det? Det kunne jo i overtrop, at jeg skulle gå godt her. Åh, de ryger ikke så langt.
Vil jeg tage dig på? Du smadrer min bus, Snoofy. Den... Ej... Busman! Jeg smadrer også lige din build. Okay. Vi dør her alle sammen, tror jeg. Jeg fik et par stykker. Jeg har 400 mats. Næh, nok. Nice. Han er 41 hvid. Han rammer matten. Se nu, vi vil vandt i dag. Det var det, jeg lovede. Hvem var det, der vandt i dag? Det var dem fra Kønne og Nofnop af. Ja, du, det var sgu dig, der flækkede mest, vil jeg sige. Det, jeg missede nogle ret dumme skud. Se nu, når det bedste våben i spillet det er tilbage, så er det klart, vi vinder. Fordi folk kan ikke finde ud af at bruge det, men det kan vi. Ja, vi har skadet rigtig meget. Vi har ramt cirka for 0 damage, men ja. Nu vi skal jeg ringe fra en ambulance. Ej, jeg er klar. Okay. Skal vi lande i samme bygning igen? Ja, det er godt. Åh, jeg lander lidt. Jeg prøvede at markere en lama, så jeg lander sådan lidt lavt. Fedt ind! Han har taget skjold! Han har taget skjold! Nice! Der er en inde i bygningen også, tror jeg. It's fine. Ja. Alt under kontrol. This is fine. Ja. Alt. Dagen vi bliver ramt af zonen nu. This is fine. This is fine. Ja. We are bad. Jeg tester lige noget nu, okay? Om bottle rockets, de gør et eller andet. Oh! Oi! Fint fucking chopper. Get to the chopper. Vel nice. Oh, hvad hvis jeg booster, og så vi flyver ind i den? Jeg ikke rammer dem med det her. Jeg ramte en! Jeg ramte en igen, rammer jeg ham igen! Det er det, jeg siger. Jeg aner ikke, hvad der foregår. Bedste våben i spillet. Så lad være med det der. De er muligvis begge på mig nu. De har muligvis en rigtig god pump. Som jeg ikke er så glad for. Mig og mig, vi kan ikke ramme. Okay. Jeg håber, du rammer lidt med ham. Nice. Lad han op med mig. Han har en RPG. Den der vil jeg gerne lige have. Tak. Og den der RPG tror jeg også lige ender på med. Nu vil jeg lige have i gang. På mine marker. Nej! Det er selvfølgelig uheldigt. Der var et medkit der, hvor jeg var også faktisk, men jeg ville løbe forbi der, så bare kom over til dig. Men så skød han mig lige der og løb over medkittet. Jeg ved ikke, hvorfor dem her der. Det er ikke mange af dem her, der er deres. Jeg blev nok bare nødt til at gå ud og lave lave en masse bokser rundt omkring. Og de har skjold. Ja. Det der, det var totalt nødplan, du lavede der. Ja, det er nødt til. Ja, der er ikke noget. Oh! That works. Oh, let's go, Kønne. Han er ved ude i stormen. Oh. Fuck, han har 16 HP. Det var altså tæt på. Ah, det er uheldigt. Nok er enig. Altså, hvad den kommer, mand? Jeg er overlød her. Det er den fra, er den fra sidste spil? Det er ham fra sidste spil. Han har 1 HP. Jeg rammer ikke. Vi sluttede med i sidste spil. Han har 1 HP. Er han nok? Ja, det har jeg. Ja. Den anden her, han er low også, tror jeg. Ja. Jeg chokede fuldstændig der. Han har ikke været skjold, han ramte på skjold. Det var den fra sidst. Den der vandt? Ja. Ej, det er fair nok. Jeg skulle også have nældet den, så jeg missede rigtig mange skud efter jeg skaldede ham. Fordi der er også, jeg tror der er en del af de der busstop i stedet heroppe, så kan du forklare den. Du har abstinenser for at klare challenges. Ja, det har jeg. Ja, jeg har ikke flere af dem, jeg kan klare nu, vi har klare dem for dig. Det er der næste gang du spørger, har du skjold? Ja. Men er du ikke kun interesseret i bottle rockets? Ja, det har jeg. Men det er ikke bottle rockets! Og skal man med skjold? Man skal bare have bottle rockets. Det er det bedste våben i spillet nu. Og du går virkelig meget for at gøre det til en legit titel, det der. Nej. Overhovedet ikke. De er skrald. Men jeg har ramt
Det var så i gamet før. Ja, eller andet. Det der vil vi... Bottle Rockets! Oj, dem vil jeg gerne have. Vi går over til nå, den. Nå ja, det er dumt. Det er fordi du har Big Shield, det gider jeg ikke holde alligevel. Jeg holder nogle minis. Jeg har to Big Shields og tre minis. Det er faktisk... Ej, jeg kan godt se det løbhælde så. Vi finder nogle flere. Vi... Ja, ja. Jeg er ked af at gentage mig med... Blom igen. Jeg er pishamrende dum nu. Jeg kan ikke gøre for det. Jeg er inde og kigge på et map. Åh, der er ikke en map af dem alle sammen. Det er lidt irriterende. Men var der ikke et... Sådan... Og der, der er et. Ja. Ish. Så det er jo lidt en omvej. Ja, hvis du har du banen. Det er med strømmen til gengæld. Ah ja, det glemmer jeg altså den ting. Kønne, hvorfor løber du forbi den her truck? Ah ja. Jeg havde outrun på, jeg var ved at kigge efter. Ja. Kønne, you are dumb? Jamen jeg var ved at kigge efter busstop i stedet til dig jo. Yes, but don't be dumb. Sorry. Don't be a dingbat. Sorry. Hvor den der lame man? Don't be a dingbat. Medkit og stort skjold og minis på mig. Okay. Er der et andet båd, der skyder efter? Oh fucking hell, man! Be with you tonight. Kæft, du synger godt. I'm a player, yeah, it's true. But I changed the game for you. I wanna see what it do. Can I be for real? Hvad fanden var det for en sang? Det er sådan en gammel nullersang. Ha, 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 ha. She's fine too. But I want you. Skide godt. Så når du engang overlever nu, så lander vi selv. Sammen er to mand. Okay, jeg er død. Jeg forsøger busstoppet. Ja, der lander to mand og begynder at pickaxe mig. Oh my god. Og han hopper igennem. Skide godt. Og han skyder også igen. Okay. Det er sjovt. Skide godt. Fordi den, altså den er ikke træls som sådan, men man, altså, jeg var inde og klare de sidste i Team Rumble, den kan man ikke klare i Team Rumble. Men der skal du have 12 chests i en match. Oh, 12 chests. Og det skal du så gøre 3 gange. Ja, eller chests, eller airdrop, eller lag mere. Man kan ikke åbne 12 lag med. Nej, men altså, så for eksempel, altså, for eksempel den lag med der, og så 11 kister eller sådan noget. What the fuck? Og jeg fløj lige over den, styrtdykket ned mod den, og jeg havde ikke set den. Er han dum, ham der? Han har lige fået en kæmpe chance i livet. Jeg fik et kæld til dig, Nufi. God 100. Jeg stikker den. Stort øjeblik, hvis du når for mig. Ej, det får du ikke lov til at kende. Jeg skal forsøge at bevæge mig også. Jeg skal bare stikke. Ja, det er jo vildt. Der gik jeg måske lidt for meget efter den. Ja. Ja, det... Det er sådan, det er når... altid en nobel død, når... Ja, men det er når det er de der... Når det er sådan... Et sekund, halvanden sekund tilbage, så er man sådan... Jeg kan godt nå det. Jeg fandt bottle rockets! Very nice. I take full damage. Knap så nice. Jeg har også fundet bottle rockets. Kan man rocket ride bottle rockets? Nej, altså ikke din egen i hvert fald. Det gør pænt ondt. Noget mere tid til at Martin loot os. Det har jeg. Kan man stack 6? You get it, because Martin Luther. Ja, det gør jeg. Jeg har 6 af dem nu, Nufi. Det er nice. Ja. Og det skal, ved du, det skal du faktisk have lov til at have. Ja. Hvis der er nogen i hele verden, jeg vil ønske, havde 6 af de der, så var det dig. Det kan jeg godt forstå. Du fortjener det, synes jeg. Ja. Fortjener at holde det lort. Hvad mener du? Det er jo genialt. Det er jo det bedste våben. Ja, nej, det er det ikke. Du vil rigtig gerne have den til. Når jeg får et kill med dem, så er de gode. Indtil da, så... Ja. Men Kønne, det er det rigtige trick, du gør. Bare sig det en masse gange, fordi så... kan folk ikke komme efter dig. Nej, det er rigtigt. I forhold til at bruge det som en titel. Det er rigtigt. Det gjorde jeg også mange gange. Ja. Du bliver et bedre menneske, men... Ja, jeg skal også lige igennem den periode der. Der ramte jeg lidt i det mindste. Bare lige en lille smule. Kom nu, bare en lille. Det gør også det lige lidt bit, og han bruger en masse mats på det. Han ramte 10! Oh. Jeg synes kun, du sagde, at de skadede 5. Jeg tror også kun, de skadede 5, det gør de ikke. I'm inside him! Oh. He dead! Oh shit. Han er skaldet. Det er jeg også. 1 HP. Han er under dig. Han er død.
Jeg har ham, kønne. Godt lavet. Godt lavet nu. Godt lavet. Gå lige sæt den væk igen. Tak. Der er bottle rocket til at kønne. Ah, nu har hun RPG med masser af skud i. Ja, det skal du ikke have. Ja. Der er ikke nogen bottle rockets. Det er de falske bottle rockets nu. Det er også hyggeligt nok. Alle på high ground, og alle også på high ground, vi targeter dem, så det er sådan lidt sødt. Vi skal måske egentlig begynde at skyde lidt efter dem. Vi skal også mod nord, og vi skal rykke lidt. Der er en, der løber. En lille udløsning af, at han er 1 HP. Ah, fuck. Og de første er bare selvfølgelig. Den ene er floppers. Det er også derfor, de kan flanke på den der måde. Det var ikke gaming. Der er sådan lidt fanget her. Fuck. What? Åh, så spænger du bare trapped. Ja, den er så lidt fast her. Kan jeg komme op her? Jeg skal smadre den der. Ja, de vil meget gerne ned i min box, de to der. Åh, du har ikke noget healing. Nope, ikke ud over det der. En tilbage. Wait, what? Somehow. Men han er sikkert mere liv end mig. Go on, kønne lad! Go on! Fjerde kæft. Han prøver... Ja, han... Han har skjold. Lol, så rammer du om 17 med en rocket. Lol. Der er masser af matters. Åh, oh, gamer. Okay, det er ikke. Han er sikkert mere lige end mig. Åh, en raket, men okay, det er nok det der. Get absolutely laser. Det, jeg kan stadig ikke den her i virkeligheden. Det skulle jeg måske have lært. Hvis man laver Fortnite-dance i virkeligheden, ikke? Og det er alt andet take deal, så er man en gamble loser. Jeg er også lidt en loser, faktisk. Det ved jeg ikke, om du ved, men det er. Ej, køn. Lige nu er du en winner. Jeg er en pro-gamer, Nufi. Easy traps kills. Jeg ved ikke, hvad de laver, de to det.